Tillykke. Altså, Jehova bærer ikke skylden for det onde, der sker. Forestil dig en god og kærlig far, hvis søn eller datter rejser bort og vælger at føre et dårligt liv. Er det så farens skyld? Du er vist bare en lille dreng, der er blevet sendt ud for at binde mig noget på ærmet. Ja, det tror du. Men det står i Bibelen. Der står også, at Jehova er kærlighed. Gør der det? Så skulle jeg alligevel have læst den. Ja, prøv at læse her. Her står der sig selv. Du kan forstå det. Tak. Hej. Det gør du da også. Tak skal du have. Nu forstår jeg meningen med det hele. Meget fint. Du er dygtig. Tak, August. Tak, Sara. Det var dejligt at høre Jehovas budskab blive fremført af så unge kræfter som jer. Taget! Taget! Kom. Så stop. Du kan da i det mindste høre på mig, kan du ikke? Ja. Jeg har snakket med de ældste om det, Karen. Og de vil gerne hjælpe os. Det er jo ikke noget, jeg kan klare selv. Gud Jehova. Hold hånden over mor og far, Elisabeth og August. Og også Jonas. Jeg ved, du er med mig og beskytter mig. I Jesu Kristi navn, amen. Sara, Thea, vil I gennemgå på opgaven næste gang? Jeg ved, jeg kan regne med jer. Hej, Sara. Sidder du og laver lektier? Ja. Jeg vil snakke med dig om noget. Okay. Jeg har begået en frygtelig fejl. Hvad har du gjort? Nu går alting i stykker. Men hvad er det, du har gjort? Jeg var for svag. Jeg blev fristet. Far og jeg, Karen. vi kan ikke blive enige, så derfor synes jeg, det er mest retfærdigt, hvis I selv vælger. Jeg synes stadigvæk ikke, det er den rigtige måde at gøre det her på. Men det gør jeg. Det er jeres far, der er skyld i det her, så nu gør vi det på den her måde. Den af os, som I vælger, bliver boende her i huset sammen med jer. Kan du ikke tilgive ham? Kan du ikke? Han angrer jo. Man kan, hvad man vil. Det har du selv sagt. Ja, det er rigtigt, men jeg kan ikke.
Det kan godt gå ud. Vi kan godt gå udenfor. Hvem vælger du? Du far, der har gjort noget meget forkert. Ja. Men det er værd, at mor ikke vil tilgive ham, når nu angrer. Hvad så med mor? Vi har valgt, at far skal blive boende. Vi føler med dem, der er udenfor. Fordi de er fortabte, hvis de ikke tager imod Jehovas sandhed. Vi ved, at den sidste dag er nær. Derfor skal I bruge så meget tid som muligt i forkyndelsen. Hver gang I ringer på en dør, er der en chance for at få et menneske mere med over. Selvom vejen er lang, frygten er overvundet, englens tid er endelig nær. Du din hvide flok har fundet, følg nu kongen, følg hans selv. I dag er der kun én lokal meddelelse. Bror Andreas Dahl træder tilbage som ældste. Så er du den her. Du tog ikke den lille taske med op. Jeg synes, det er synd for dig. Jeg kunne ikke forstå, hvorfor du ikke ville tilgive ham, når nu angrede. Jeg synes, du skal gå ned og hjælpe til. Og husk tasken den her gang. Mor. Jeg skal nok sørge for aftensmad, når August ikke kommer for sent i seng. Godt så. Jeg skal lige snakke med dig om noget. Kan det vente, jeg er lidt sent på den? Og Jehova vil sejre over døden. Og i hans rige vil alle de døde genopstå og blive genforenet med deres kære. Jehova vil lade Jesus Kristus stå i spidsen for de himmelske hære. Og i Armageddon vil han fjerne al ondskab. Det er synd for dem, der er udstødt. Ikke hvis de angrer. Men hvis det går ondt på dem, så forstår de. Og så angrer de og kommer tilbage. Og hvem er det, Jesus Kristus fjerner? De onde. Det er rigtigt. Hvem er det, der genopstår i den nye verden? Os alle sammen. Også farmor og farfar. Det har far sagt. Kan du ikke putte August i aften? Jeg skal også til jer.
Sara. Og det var da hyggeligt. Ja. Du har bare kage til mig. De er flotte. Du har gjort dig umage. August sover. Elisabeth, hun læser. Ja, Elisabeth, hun er ved at putte ham. Sara. Jeg er virkelig ked af det, der skete mellem mor og mig. Jeg svigtede hende. Men jeg vil aldrig svigte jer. Du ved, hvor meget jeg holder af jer. Er det okay, hvis Elisabeth er alene med August i nogle timer? Skal du over til Thea? Hun har spurgt, om jeg er med til en fest. Det er nogen fra skolen, der arrangerer den. Det er nede på diskoteket, men det er kun for indbudt, så der kommer ikke alle mulige underlige typer. Mere sådan noget hygge noget. Det er jo helt op til dig selv, Sara. Jeg synes bare ikke, det er nogen god idé. Det bliver ikke sent. Baby, you're the one. Baby, you're the one. Baby, you're the one. Won't you turn me on? Du ved godt, der findes de der 3 slags unge vidner, ikke? Etterne, det er dem, der kærer helt ud, ikke? Så er der 2'erne. Det er sådan dem, der prøver tingene lidt af. Uden at snakke for meget om det, ikke? Det er dig. Og så er der 3'erne, ikke? Det er nørderne. Som går til alle møderne og sidder hjemme hos deres forældre hver weekend. Og drikker te. Som aldrig gør noget forkert. Det er mig. På vej til en 2'er. Det er ikke særlig stærkt. Ham derovre med solbrillerne, han hedder Kenneth. Ham har jeg skrevet en del med. Hej, det er min veninde Sara. Hej. Hej. Hej, Mikke. Thijs. Hej. Insane to go. Okay. Yeah, right. Kan du ikke brække dig indenfor på toilettet, så?
Er du klar til at komme ind igen? Så vi kan ikke tage hjem nu. Jeg skal nok følge hende hjem. Er det okay? Okay, jeg henter lige hendes ting. Kæft, hvor er stille i den her by. Er du bange for stillheden? Et dybt spørgsmål. Glem det. Det er sjældent, jeg hører det. Eller altså, jeg ikke hørt stilheden. Tak fordi du fulgte med hjem. Bor du her? Jeg er lidt oppe ad bakken. Men det er bedst, hvis jeg går resten af vejen alene. Tak for i aften. Det lød altså til, at jeg følger dig helt hjem. Fuck mig, det vildt! Kom. Vend på mig hen ad døren. Okay. Min far er på arbejde, men det skal være virkelig stille. Min søskende sover. Ja. Hvordan vidste du penge på min yndlingsfarve? Hold være. Nej, stå stille. Du skal lige prøve at høre det her. Du bør ikke nødvendigvis kunne lide det, bare fordi jeg har været med til at lave det. Nej. Den er god. Hvis du smutter nu. Så er det dig. Jeg kommer nu, August. Hej. Hej. Jeg vil gerne gå med Sara i dag. Ja. Hej, skat. Vi begynder op ved Kystvejen, og så arbejder vi os hele vejen tilbage hertil igen. Jeg var allerede hjemme ved 1-tiden. Jeg drak ikke særlig meget og dansede kun med Thea. Det var ikke noget vildt på nogen måde. Du er en klog pige, så du ved godt, hvad der er rigtigt. Men det hjælper altid at bruge tid på forkyndelsen. Hej. Thijs er på. Han spørger efter dig. Skriv til ham. Nej, jeg vil ikke. Gør det nu, så. Nej. Altså, det første, han spurgte efter, var dig. Jeg gider ikke. Ej, Thea. Hvor er du dum?
Er du sulten? Kaffe? Er det okay, hvis vi bare går lidt rundt? Det er så fedt, der ikke er nogen, der kender mig her. Hvad er det? Jeg kommer bare til at tænke på, at de andre tror, jeg sidder og laver lektier lige nu. Hvor gammel er du egentlig? Hvorfor? Jamen, der er bare noget ved dig, der virker ældre, og så alligevel så tror jeg, at du er ret ung. Du er da selv ret gammel, er du ikke? Er de fyldt 23? Okay. Så hænger du ud til fest med sådan nogen som os? Jeg er 17. Er du lige fyldt, eller er det længe siden? Jeg fejrer ikke fødselsdag. Hvorfor ikke? Hej, Sara. Hej, Jonas. Det er min storebror Jonas. Det er en af mine venner, Theis. Hej. Hej. Jeg synes nok, jeg kunne kende dig, så når du stod med ryggen til. Du er sammen blevet høj, hva'? Går det godt? Jo, okay. Jeg er begyndt på universitetet. Okay. Hvordan går det med de andre? Elisabeth, har hun det godt? Fint. Og August? Er han også skudt i vejret? Han er stadig lille. Du får lige min nye adresse. Jeg har flyttet et par gange. Tak. Ja, det er godt, ikke? Hvornår har du sidst set ham? Et år siden. Og resten af din familie ser ham heller ikke? Hvorfor ikke? Hvorfor ikke? Det kommer vel ikke dig ved. Nej, det gør det ikke. Han opførte sig ikke korrekt. Okay. Han læste en forkert bog. Okay. Og den kunne I virkelig ikke lide. Den gad ellers godt at læse. Han er udstødt. Det er derfor. Udstødt for hvad? Vi er Jehovas vidner. Det er løgn, mand. Nej, det er rigtigt. Er du en af dem, der kommer og banker på min dør, og så kan man ikke slippe af med dig igen? Det vil ikke være, at lave musik, eller hvad det er, du gør. Okay. Men er det ikke jeg, der tror på alt det der dommedag, eller sådan? Det hedder Hammergætteren. Det er ikke dommedag, det er en slags overgang til en ny og bedre verden. Hvor alle andre end jeg dør, ikke? Skal jeg så dø? Skal hun dø? Hvis ikke hun erkender Jehova som den eneste sande Gud, så ja. Er der noget, jeg kan hjælpe jer med? Hvad med hende? Hold nu op. Skal det der barn dø? Jeg må bede om at gå. Hvad nu, hvis forældrene ikke vil erkende din sandhed, og barnet er for lille til at fatte det? Så ryger det bare med i købet.
Undskyld. Mig og Thea skulle lige være færdig med nogle lektier. Du kunne godt have ringet. Ja, men jeg har ikke nogen mobil, vel? Nu hvor folk kunne klare sig i 100 år med almindelige telefoner, så kan du vel også. Ja, men jeg kan ikke lige også spørge om at låne telefon hos Thea. Har du spist? Jeg kan godt varme noget til dig. Tak. Ha' så en god aften. Hej, hej, far. Hej. Vi lukker nu, okay? Ja, okay. Hej. Hej. Undskyld. Okay. Det var ikke fair af mig at banke løs på det, du tror på. Jeg skulle nok have forberedt dig lidt bedre. Jeg ved godt, hvordan det er, når man søger en mening. Det kender jeg godt. Skal du med nu? Nej. Hvorfor vidste du, hvor jeg var? Til jeg fortalte mig, at du var på skolen. Vil du se min far? Tror du, det er en god idé? Så længe han ikke ser os. Kom nu. Hvem er med din far? Receptionisten. Kom nu. Kom nu. Jeg bliver nødt til at gå hjem og passe min søskende nu. Tak fordi du kom. Selv tak. Jeg bliver nødt til at gå. I er så tidligt på den. Mor. Hej, skat. Hej, mor. Hej. Kan man se rigtig fjernsyn? Ja. Er der mange kanaler? Far har ellers altid sagt, at vi kommer og have video. Ja, men så farligt er det nu heller ikke. Hej. Hej. Hvad laver han her? Jonas sad på trappen, da jeg kom hjem, så nændede jeg ikke at sende ham væk. Vi bliver nødt til at gå igen. Jeg er på vej ud. Er det godt, mor, ikke? Det er nok bedst, ikke sige noget til far om det her. Hej. Vækkede jeg dig? Jeg plejer altså ikke at sove så sent. Vil du ikke indenfor? Jeg var først på arbejde. Så har jeg siddet og lavet musik hele natten. Kaffe? Er det dine forældre på det her billede? Ja. Du er enebarn? Ja. Det må være underligt. Jeg har aldrig kendt andet. Tak. Vi er 4 hos os. Vi var 6 indtil Jonas og mor flyttede. Jeg troede ikke, Jehova kunne blive skilt.
Jo, der er 2 måder at komme ud af et ægteskab på. Døden eller sex med en anden. Det må være svært, hvad? Okay, sex må man ikke. Hvad ellers? Det gider du da ikke at høre om. Nå, seriøst? Man må ikke være i militæret. Man må ikke stemme. Man må ikke ryge. Ikke holde jul og fødselsdag. Ikke tale imod de ældste. Men sex er det værste. Fester må man godt. Man må godt danse og drikke, hvis man gør det moderat. Og det gør du jo. Og ellers så skal man bare gå til møderne. Ud og forkynde og følge med i bladene, og så til møder igen. Hvorfor finder du dig alt det? Sådan har det jo altid været. Alle kender hinanden. Vi er meget sammen i vores familie. Der er et stærkt fællesskab. Så længe man ikke læser de forkerte bøger i hvert fald. Det var ikke kun derfor. Jonas begyndte at tale imod de ældste. Og det var nok. Hvis man bliver ved. Og så må de ikke snakke med ham? Heller ikke, hvis I møder ham på gaden? Nej, så lader man, som om de ikke er der. Hvorfor? Fordi Jehova ser alt. Men du snakkede da med din bror forleden. Det er fordi, du var der. Det er totalt weird. Hvad? Du tror simpelthen på Gud? Det er da mere underligt ikke at tro på noget. Skål. Vi siger heller ikke skål. Tak. Så hvis ens læge kun kan redde ens liv ved, at man får blod, så siger man alligevel nej? Selvom man ved, at man kan dø? Ja, hvis man er stærk nok i troen. Men hvorfor? Man må ikke modtage andres blod, det har Jehova sagt. Skulle det ikke være ens egen beslutning? Det er ens egen beslutning. Synes du, jeg er mærkelig? Ja, det er du. Men det kan jeg godt lide. Det er løgn. De sidste 2 går om 5 minutter. Fuck, man, jeg sidder for meget foran computeren. Så verden går altså ikke under, hvis du sover hos mig. Det er lige netop det, den gør. Jeg kan bare vente her, indtil morgentoget går. Du skal ikke sidde alene her. Du kan sove i sengen, så sover jeg på gulvet. Kom så. Skal jeg bære dig? Det er godt nok hårdt, det er kun. Det er heller ikke fair. Det var du ikke længere. Jeg kan altså godt ligge ved siden af en pige, uden at det nødvendigvis skal udvikle sig. Okay? Okay. Måske kunne det godt udvikle sig en lille smule.
Godmorgen. Jeg skal nå i toget, inden min far kommer hjem fra arbejde. Jeg følger dig til stationen. Mona, for helvede. Det der, det er faktisk min seng. Jamen, du kan sgu da ikke bare komme bræsende her. Det skulle da min lejlighed. Sara. Sara. Mona er min ekskæreste. Fatter du det? Min eks. Det er hendes lejlighed. Det er over 2 måneder siden, hun flyttede hen til en anden fyr. Hver gang hun bliver ked af det, så kommer hun krybende tilbage. Fint, jeg vil ikke blande sig i dit råd. Det er ikke mit råd. Jeg har ikke noget med at gøre. Hun bolder udenom. Du er simpelthen så mærkelig. Hvad vil du, hva'? Tror du virkelig, jeg ville ligge og kysse med dig hele natten, hvis det ikke var dig, jeg var vild med? Vil du være min kæreste? For alvor? Betyder det et ja? Lån mig lige din mobil. Hej Thea. Du bliver nødt til at hjælpe mig. Jeg nåede ikke toget i går. Er det okay, hvis jeg siger, at jeg sover hos dig? Nej, der skete ikke noget. Nej, jeg griner bare, fordi du lyder så alvorligt. Okay. Hej. Kom, syng nu af glæde. Kom, syng Jehovas pris. Den evige fred findes i hans paradis. Forkynd for al verden, vor konge er stor, og i ham skal vi finde evig glæde. Hej mor. Hej. Hvordan går det? Jeg savner jer. Men du ser glad ud. Det er jeg også. Det er godt at høre. Sara. Vi to skal lige tale sammen. Sara. Du hørte godt, hvad jeg sagde, ikke? Skal det absolut være lige nu? Ja, det er jeg bange for, det skal. Jeg har altså lektier. Din såkaldte lektie kommer nok til at vente lidt. Så læg nu den børste og kom og sæt dig her. Er der noget, du vil fortælle mig? Nej, hvad skulle det være? Jeg ved, du har en fyr. Det passer ikke. Jeg har ikke nogen fyr. Er det rigtigt? Jeg har ikke nogen fyr. Hvem er det så, du besøger? Jeg besøger Thea, du kan Jeg selv har spørge. snakket med Thea. Det er slet ikke sådan, som du tror. Jamen, så vil jeg gerne have, at du fortæller sandheden. Kom. Sæt dig her. Jeg mødte en fyr, og jeg sovede hos ham. Men det var kun, fordi jeg kom for sent til toget. Du må ikke være så ked af det.
Så det her kan du ikke klare selv. Du er nødt til at få hjælp. Det er jo ikke så galt. Der skete jo ikke noget. Jeg er bange for, at du er på vej væk fra Jehova. Vi må ringe til de ældste. Jeg er virkelig glad for ham. Men Sara, du har jo sovet hos ham. Ønsker du at komme væk fra Jehova? Jeg ved godt, du kæmper. Du bliver fristet fra alle sider, men sådan er den alder, du har. Vi holder så meget af dig. Vi vil jo bare det rigtige for dig. Ikke? Så nu går vi ned og ringer til de ældste. Tror du ikke, det er bedst? Ja. Så. Jeg har kendt ham i et par uger. Og i onsdags kom jeg til at overnatte hos ham. Det er udstødelsesgrund. Men det var jo kun fordi, jeg kom for sent til toget. Hvor skulle jeg ellers sove? Vi delte jo ikke seng. Jeg lå på gulvet. Gud ser dig så. Du skal undgå det, som Gud hader. Løgn og kønslig umoralitet, for eksempel. Jeg har dårligt samvittighed over for Gud. Ja. Så fortæl os, hvad der virkelig skete. Jeg lå i sengen, og han ville sove på gulvet. Men så bad jeg ham om at komme op til mig. Kyssede han dig? Ja. Vi kyssede hinanden. Havde I sex? Vi beholdt tøjet på. Og hvad skete der så? Vi holdt om hinanden. Berørte han dine bryster? Rørte han dig andre steder? Det gik ikke længere end det. Det må I tro på. Ja, vi tror på dig så. Så vi taler ikke om en offentlig rettesættelse eller udstødelse. Vi tror på, at du angrer. Men vi ønsker, at du skriver et brev til din fyr og gør det definitivt forbi. Du skal skrive det lige så snart du kommer hjem, så du ikke bliver grebet af tvivl igen. Men jeg er jo så glad for ham. Og jeg vil bare gerne være sammen med ham. Det bør ikke at være noget fysisk. Jeg vil bare gerne være i nærheden af ham. Jeg ved, at du ønsker at være Guds ven. Og du ved, hvad du skal gøre til gengæld. Ikke? Kan I ikke hjælpe mig? Kan I ikke? Du må stole på Jehova. Kun ved at stole på Jehova kan du undgå de prøvelser, Satan udsætter dig for. Men er der ikke en måde, hvor jeg kan blive ved med at se ham? Bare som min ven. Men du har jo overnattet hos ham. Så er han vel ikke længere en ven? Jeg går hjem, okay?
Jesus hadede korruption og begærlighed. Men gjorde det ham ufølsom? Slet ikke. Jesus var kendt for at være mild mod andre. Han sammenlignede endda sig selv med en høne, der samler sit kuld af kyllinger under vingerne. Hvad var det, Jesus havde? Han havde korruption og begærlighed. Er det ikke? Jo. Hvad var det for et dyr, han sammenlignede sig selv med? Kan du huske det? En høne. Sande kristne var frokost til hjem. Hej, Sara. Hej. Jeg gjorde det for din egen skyld. Det ved jeg godt. Sådan noget der, det kan jeg ikke lyve om. Jeg er ikke vred. Jeg synes, du gjorde det rigtige. Har du snakket med nogen på chatten? Nej. Jeg stoppede helt. Det havde også taget overhånd. Nogle gange kræver vores tilbedelse af Jehova, at vi giver afkald på noget, vi holder meget af. At vi tilsidesætter vores egne behov. Ja. Vi ses i morgen. Jeg kan godt forstå, at du er ked af det. Jeg synes, det er synd for dig. Det gør ikke noget, mor. Jeg stoler på Gud, så jeg skal nok komme igennem det. Og hvis du havde gjort det samme, så var det gået anderledes for vores familie. Så du ikke bare kastet det helt væk. Tak skal jeg have. Både for bøgerne og især for snakken. Selv tak. Det var så lidt. Hej, hej. Det klarede du rigtig godt, Sara. Du har et godt tag på folk. Jeg kan mærke, at du taler med hjertet. Nogle gange lyder du altid sjov. Ja, hvordan? Det var sådan lidt gammeldags. Der er ikke andre end dig, der vil sige, taler med hjertet. Det er godt, jeg holder meget af dig, ikke Sarsen? Far. Ja? Jeg tænkte på at stoppe på Handelsgymnasiet. Ja. Og så blive fuldtidspioner. Jeg synes, det er forkyndelsen, jeg føler mig mest hjemme. Så jeg tænkte, at hvis jeg nu koncentrerede mig 100% om det, så ville det være det bedste. Det er jo fantastisk, Sara. Synes du, det er en god idé? Ja, for søren da. Jeg er da så stolt af dig. Hej. Jeg fik afsat 21 blade og 7 bøger på en eftermiddag. Sara er bare så dygtig. Hej, far. Nå. Du er vist ikke syg længere, som du far rundt. Der er en, der har ringet til dig, Sara. Imens jeg var ude at købe ind. Det var en, der hed Tarzan, ville absolut snakke med dig. Far, jeg blev nødt til at snakke med ham. Det var ikke fair bare at sende et brev. Jeg blev nødt til at snakke ordentligt med ham, jeg gør. Det er bedst ikke at kontakte ham overhovedet. Han fortjener en ordentlig forklaring. Man kan ikke bare sende et brev. Du får ikke noget ud af det. Det gør dig bare mere forvirret. Det er det lige meget. Hvordan tror I ikke, han har det? Han ringede andre gange. Han ringede, uden jeg fortalte det til mig.
Har han? Svar mig! Hvor mange gange har han ringet? Der kommer ikke noget godt ud af, at du kontakter ham. Tro mig, han skal nok komme sig. Jeg vil bare sige ordentligt farvel til ham. Det vil jeg! Det er dit eget valg, men jeg synes ikke, det er nogen god idé. Godt at se dig. Glad for, at du kom. Det er rigtig lortevejr. Skal vi ikke hjem til mig? Kan vi ikke bare gå lidt rundt? Det være med at gøre det sværere, end det allerede er. Så nu må jeg ikke holde om dig. Jeg er jo kommet for at sige farvel. Det accepterer jeg ikke. Det er du nødt til. Det var jo aftalen. Så bryder jeg den. Det går over. Du finder sikkert sammen med Mona igen. Du skal ikke begynde på det der pis. Vågn nu op, Theis. Jeg er sådan en Jehova-en, og det er du ikke. Og? Det kommer ikke til at fungere. Hvorfor ikke? Du vil få det meget bedre med Mona, og så glemmer du mig. Hold nu kæft med Mona, du snakker udenom. Du er da ikke kommet til byen, hvis jeg ikke betyder noget for dig. Jeg er kommet for at sige farvel. Du kan da ikke bare lade dem kværne dig. Og så Margrethe. Og så er det farvel til mig, så fiser du igen rundt med de der blade og fortæller folk, at alting bliver bedre, når de dør. For helvede, Sara! Du forstår det ikke. Jeg forstår det helt. Nej, for du tror ikke på Gud, så kan du ikke forstå De det. manipulerer dig af helvede til, det forstår jeg. De har sandheden på deres side. Sandheden, du kan ikke... Det ved jeg, fordi jeg tror på Jehova. Du kan ikke vide det, når du ikke tror på noget. Jeg tror på os. Hej, Sara. Hej. Jeg hører, du holder op. Hvorfor det? Jeg skal være fuldtidspioner. Altså inden for vores bevægelse. Altså en slags missionær, eller hvad? Seriøst? Wow. Det må også være fedt at tro så meget på noget. Held og lykke med det, så. Tak. Goddag. Har de siddet op, ikke? Nej, tak. Vil I ikke have et bad med hende? Nej, tak. Kommer du? Kære far Jehova, vi takker dig, fordi din ånd har velsignet vores møde, og fordi dine ord har virket opbyggende og livgivende for din menighed. Amen. Velkommen. Det er godt at se et nyt ansigt. Theis, hvad laver du her? Jeg er kommet for at høre Jehovas ord. Far, det her er Theis. Ja, det kan jeg forstå. Velkommen. Du er interesseret i vores tro. Jeg har simpelthen ikke kunnet glemme det, Sara har fortalt mig, så vil jeg gerne vide noget mere. Jeg kan hjælpe dig med at finde en menighed tættere på, hvor du bor. Jeg vil gerne høre det, Sara også hører. Det var ligesom hende, der introducerede mig til jer. Hvad Sara siger, I her i menigheden er meget stærke i troen. Theis, jeg vil gerne lige tale med John alene. Vent på måden for. Når han nu kommer her for at høre om vores tro, så er det vel okay at se ham? Tror du på, at han er oprigtig? Han er meget optaget af religiøse spørgsmål. Og hvis han søger nogle svar, skal vi vel ikke være dem, der nægter ham det? Så længe du ikke har et fysisk forhold til ham, så er det din egen beslutning, om du ser ham. Tak, John. Jeg ved ikke, om der er noget at takke for.
Jeg har kendt dig lige siden du var en lille pige, og jeg holder meget af dig. Så jeg håber, du er stærk. Hvad er du gang i? Hvad? Du slipper ikke for mig. Gud Jehova, vil du ikke nok passe på mor og far, Elisabeth og August og Jonas? Tak fordi du hjalp mig. I Jesu Kristi navn, amen. Jeg tror, det vigtigste er, at man har en fantastisk renhed i sindet. Fordi man ved, at man har den her magtfulde ven. En ven, der altid er med i en. Tak, Elisabeth. Hvis du er udenfor, så står du alene over for alting. Man er i et følelsesmæssigt kaos, der er ikke nogen retningslinjer. Der er ikke noget, der er rigtigt, der er ingenting, der er forkert. Så er det jo, alting er ligegyldigt. Det er svært. Især for et ungt menneske. Men når man går med Jehova i hånden, så har man altid en stærk fornemmelse af sin vej. Dine forældre var også Jehovas vidner, ikke? Hvor ved du det fra? For Sara selvfølgelig. Jo, hvad er det med sagen at gøre? Jamen, har du læst andre bøger om religion end vidnernes? Nej. Det er jo netop hele ideen med det. Nej, men... Det er også interessant for mig at se, hvor du har din stærke tro fra. Det gælder netop om ikke at lade sin klarhed forurene. Forstår du det? Hvad? Hvad vil du sige er det mest forurenende i forhold til Guds renhed? Der er en masse ting. Grådighed. Altså materialisme. Ja. Selvbesked. Altså egoisme. Hår. Altså sex uden for ægteskabet. Kaffe. Ja, tak. Farvel, Thijs. Du må undskylde det med far. Jeg vil bare gerne have, at det med også foregår på en ordentlig måde. Men du kunne godt have hjulpet mig lidt. Det ved jeg godt, men Han er din far. Siger du noget til ham? jeg er jo ikke uenig i det, han siger. Han er så bange for at gøre noget forkert. Vi to, vi gør det rigtigt. Jeg har vildt meget lyst til at kysse dig Jeg lige har nu. også lyst til at kysse dig. Tom, som står her ved min side, sagde sidste sommer sit job op. Og har i et helt år udbredt Jehovas ord i Kina. Og nu vil jeg godt have lov til at præsentere jer for Sara, som kommer fra samme menighed som jeg. Hej, jeg hedder Sara. Jeg er lige stoppet på Handelsgymnasiet for at blive pioner. Det er sådan nogle unge mennesker, vi har brug for. Tak, tak. Vi har masser af gode eksempler på vidner, der kæmper for Jehovas ord. Og det er det, der holder os oppe i en tid, hvor de værtslige opfører sig mere og mere ekstremt, og hvor magthaverne lyver, og hvor den kristne statskirke får færre og færre medlemmer. Det er helt overvældende, det her. Lad dem komme til os. Lad dem blive blandt de frelste. Og lad dem følge os ind i den nye verden.
37. Dejligt at se dig igen. Jeg håber, du har mødt nogle venlige mennesker. Jo tak, det har været meget interessant. Så jeg sejr ud af at være helt til grin. Helt til grin. Hun lader det slås. Min storebror. Vil jeg ikke slås mere? Det vil du ikke. Nu? Er du sikker? Hej, skat. Velkommen. Tak. Goddag, Thijs. Tak fordi vi måtte komme. Det var slet. Skål, jeg skal. Hej. Du er så Sara? Ja. Dag, Vagn. Dag. Værsgo. Tak. Velkommen. Ja. Jamen, tak skal du have. Ja. Sommerhuset på Fanø er mest en investering. Der er slet ikke tid til at være der. Mine forældre, de er sådan nogle 68 kapitalister, ikke? Masser af gryn og masser af medfølelse. Ja, og Thijs er godt opdraget til at sige sin mening, som du hører. Så. Det ser lækkert ud. Det er også Sara, der har lavet mad. Ja. Thijs har fortalt om din tro. Det er fordi, at Jette og Vagn, de tror ikke på noget.
Hvorfor kalder du dine forældre ved fornavn? Det er Thijs' eget lille ungdomsoprør. Det skal man da også have lov til nogle gange. Jeg må sige, vi er meget bekymrede for, hvad det gør ved Thijs, at du er med i en sekt. Det har vi talt om, Jette. Hvorfor kalder du det en sekt? Ej, jeg vil mene, det er, hvad man kalder en lukket gruppe af mennesker uden nogen synderlig uddannelse, som tror på verdens undergang, og at de er de eneste, der overlever. Vi mener ikke, uddannelse er en forudsætning for at være lykkelig. Ja, skål. Skål. Hvis unge mennesker ikke tog en uddannelse, hvad skulle vi alle sammen så leve af? Vi mener heller ikke, at materialisme gør en noget godt. Vi forsøger bare at få mennesker til at nærme sig Gud, fordi det er den eneste vej til sandheden. Tror du kun, der findes en sandhed, Sara? Hva? I har varslet i verdens undergang et utal af gange med årstal, I har grebet ud af den blå luft. Jette, kunne vi ikke. Nej, men det kalder jeg da hjernevask, og ved du, hvad det er? Det er, når man tager børn og fortæller dem den samme løgn. Igen og igen og igen. Og det mener du da også, Vagn. Jo. Jo, du gør. Det Nu ved stopper jeg da, du, okay? du gør. Nu stopper vi. Du må undskylde det med Jette. Det kommer helt bag på mig, hun er så vred. Angriber hun altid din kæreste, eller er det kun mig? Hun er bare bekymret, det er det hele. Jeg er glad for, at du forsvarer mig. Jeg er uenig med hendes måde at sige det på. Men hun har ret. Et eller andet sted langt ind i dig selv, der ved du det også. Jeg troede, du nærmede dig også. Jeg troede, du ville hjælpe mig. Jeg forstår godt, der er meget på spil for dig. Men jeg kan ikke. Jeg kan ikke tro på det. Vi gik jo i seng sammen. Jeg gik i seng med dig, fordi jeg gerne ville, og fordi du gerne ville. Lige her. Du skal ikke gå nu. Så? Hej. Sin overraskelse. Jeg kom derind før. Det er så mit hjem. Vil du have en kop te? Har du stadig sukker? Har du det godt? Hvad vil du? Har du problemer? Undskyld, jeg slet ikke har ringet eller besøgt dig. Jeg har haft det virkelig ensomt. Nej, det har da været en fest. Jeg føler også, jeg var med til at udstøde dig. Men jeg synes, det var din egen skyld, at vi mistede dig. Jeg kunne slet ikke se det for din side. Det er okay, Sara. Du gjorde bare ligesom alle de andre. Jeg henter lige til en. Undskyld. Jeg er faktisk meget glad for at se dig. Jeg er også glad for at se dig. Hold da kæft.
Nå, hvad er det så med dig? Blevet forelsket i en, der ikke tror på Jehova. Vi skal nok finde på noget. Og John har fortalt mig, at alle dem, der var med på stævnet, de bare er så stolte af dig. Jeg besluttede mig for at flytte over til mor. Hvad har du gjort der? Ikke noget. Jeg synes bare, det er synd for hende, hun bor helt alene. Hvornår har du fundet på det? Jeg har tænkt over et stykke tid. Jeg synes, det var hårdt for hende, at det kun var hende, der flyttede. Det var selv, der valgte, at vi skulle bo her sammen med far. Så det er også okay, at jeg ombestemmer mig. Far og mor gjorde du for, at du og August og mig kunne blive sammen. Jeg har jo heller ikke tænkt mig, at jeg kan komme her, vel? Du kunne måske også klare, hvis du besøgte hende noget oftere. Du var ikke ligefrem overrendt hende, vel? Jeg synes bare, hun ser trist ud. Jeg tænkte, jeg kunne muntre hende op. Så hvad handler det her om? Jeg har ikke lovet kun at bo her. Det var ikke mig, der blev skilt, vel? Det har jeg lavet. Det her kan jeg ikke finde ud af. Så lad mig se på det. Jamen så hej hej. Du er sikker på, at det er rigtigt, det der? Ja, det tror jeg. Hvad er det hyggeligt, du kommer på besøg? Du må undskylde, jeg har været så hårdt mod dig. Jeg er jo din mor. Jeg har sagt derhjemme, at jeg flytter herover til dig. Jamen, så sover jeg på sofaen, og så kan du få soveværelset, og så maler vi, og så skal den Mor. Det er kun så de ikke finder ud af, at jeg bor hos Theis. Okay. Okay? Tak, mor. Du balancerer på en hårfin grænse. Det ved jeg godt. Du siger det ikke til nogen, vel? Der var andre end mig, der har gjort sådan noget, uden at blive opdaget. Mm. Så gå ud fra, at du ikke længere vil være pioner. Jeg ved ikke, hvordan jeg skal sige til far. Jeg tænkte på at leje et hus. Seriøst? Hun har snakket med mig. Jeg vil overraske dig. Mine forældre vil gerne hjælpe til jer. Vi kan alligevel ikke blive boende her. Jeg ved ikke, om jeg tør. Det vil ikke være end at bo sammen her. Vi kunne få det så godt. Ingen naboer lige på den anden side af væggen, kun dig og mig. Vi kunne få lidt mere plads og måske en have. Gerne have mig som din lille kone. Jeg er vild med dig.
på. Rolig. Er du klar? Okay. Det er vildt, ikke? Kan vi lege det? Det er ikke særlig dyrt. Hvad er der i vej med soveværelset? Jeg sover her. Hvorfor? Hvis nogen kommer og spørger, så er det her, jeg sover. Så det er mit ord mod deres. Hvis de ikke kan bevise noget, så kan de heller ikke gøre mig noget. Det er der andre, der har gjort for mig. Tror du virkelig, de kommer efter os? Bare husk, min dyne skal være her, okay? Okay. Hvor er det, du sover? Kom, nu skal du se. Hej. Hvad er du? Skal jeg stille tallerken frem til dig? Hej, Sara. Godt, du er hjemme. Der er mad lige om lidt. I hygger rigtig med at bo sammen, hva'? Ja. Hvad er der med dig? Men er det så ikke lidt mærkeligt, at du ikke har noget tøj her? Det er til vask. Det hele? Ja. Hvor sover du? Sara er så sød og sover på sofaen. Du bor jo ikke her. Du har ikke engang en tandbørste her. Du kommer heller ikke til møderne mere, og du har aldrig med at forkynde. Du skal ikke blande dig, Elisabeth. Du har heller ikke været hjemme. August er meget ked af det. Det er far også. Sara trænger bare til at få lidt fred. Fra os. Jeg har prøvet at være ekstra sød ved dig. For at du kunne se, at det er vores familie, der betyder noget. Du bliver nødt til at vælge Thijs fra. Ellers sker det samme for dig som Jonas. Elisabeth. Jeg holder ikke op med at se Thijs. Så du holder mere af ham end os. Nej. Sådan bliver det aldrig. Det er ikke mig, der siger, at jeg ikke kan være sammen med både ham og her. Elisabeth. Jeg lovede. Og det har du været med til, mor. Elisabeth, bliv nu her og spis. Så snakker vi om det her. Du skal ikke gå nu. Elisabeth vil være pioner efter 9. Det er hun lovet Andreas. Så er far glad. Der er noget, jeg ikke kunne sige til dig før nu. Jeg kunne ikke tilgive Andreas. Mest fordi jeg var kommet i tvivl om vores tro. Jeg var sikker på, at I ville vælge mig. Det var jo ham, der var utro. Jeg havde håbet, at hvis jeg fik jer, så kunne jeg give jer lov til at være med ligesom andre unge. Undskyld. Hele min fejl. Nej. Jo. Jeg var så vred på dig. Jeg skulle have fortalt dig det dengang. Men jeg turde ikke. Jeg var bange for at blive udstødt. Og nu bliver jeg nødt til at blive her, hvor jeg er og spille med. Ellers mister jeg Elisabeth, August og dig. Jonas kan jeg forhåbentlig se i hemmelighed. Så fint. Tak. Det ser lækkert ud. Det dufter så skønt. Værsgo. Nå, men hvad vil du så lave nu? Vil du søge et arbejde, eller vil du ind på en uddannelse? Jeg er ikke helt sikker. Ej, for et eller andet skal du lave. Du synes, det haster? Goddag, Thijs. Tak for sidst. Er Sara hjemme? Sara bor ikke her. Hun bor inde hos sin mor. Må vi komme ind her?
Det passer ikke så godt lige nu. Er du ikke sød at hente hende? Vi ved jo, hun er. Er I udspioneret? Jeg vil godt bede dig om at hente hende. Det er for hendes eget bedste. Vil du være sød at hente hende? Jeg må bede jer to om at gå. Nu kan du være nok. Jeg skal nok tage mig af dem. Der var du, Sara. Og vi ved, at I bor her sammen. Som mand og kone. Det gør vi ikke. Jeg sover ikke her. Vi generer ikke nogen. Jeg vil bare gerne være i fred. Sara, du ved, at den, som lever i utugt, forbryder sig mod Jehovas renhed. Og den, som vælger kødets lyst, vælger sjælens ubodelige ensomhed. Og den, som følger driften i stedet for at følge Jehova, vælger den evige død. Altså, okay. Hun gider ikke snakke med jer. Hun vil gerne være i fred. Jeg tror, det er bedst, hvis I går ind igen. Sara, for din egen skyld, så synes jeg virkelig, du skal overveje, hvad du kan miste. I må hellere se at komme videre. I har vel mange besøg, I skal nå i dag. Farvel, Sara. Tak for samtalen. Hej, Sara. Du har ikke købt den? Jeg havde ikke nogen penge. Jeg har lagt den på køkkenbordet. Jeg vidste ikke, det var til mig. Jeg bestiller noget pizza, okay? Godt, du er hjemme. Hej, Sara. Hej, far. Hvor sjovt, du kom forbi. Der skete ikke noget. Jeg er glad for at se dig. Mig og Thijs har ikke spist til middag endnu. Vil du have noget med? Det er da et fint lille sted, det her. Ja. Vi skal også have en køkkenhave. Men jeg ved ikke, hvor meget Thijs når, når jeg er hjemme hos mor. Mm. Her er frugttræerne. Det er et blommetræ. Ja. Det er en hasselnød. Og det er et æbletræ. Jeg ved ikke, hvad slags det er. Et Inger Marie. Det kan du se på bladene. Er det rigtigt? Ja. Det er jo et gammelt hus, så... Hej. Velkommen. Tillykke med huset. Tak. Skal jeg ikke lige vise dig rundt? Det her, det er Thijs' soveværelse. Og der er så køkkenet. Så hvis det ikke lige passer med toget, så sover jeg hernede. Så er der kaffe på kanden. Jeg løber ned og henter pizzaerne. Så. Jeg kan ikke se dig mere. Mener du? Det kan du da sagtens. Hvorfor skulle du ikke kunne det? Du bor jo her sammen med din kæreste. Min adresse er hos mor. Jo, men du bor jo her. Hørte du ikke, hvad jeg sagde? Min adresse er hos mor. Du bor her
sammen med din kæreste. Og det betyder, at du har sex med ham. Det har jeg ikke. Jeg sover ikke sammen med ham. Hvis jeg overnatter her, så har jeg mit soveværelse i kælderen. Du så selv dynen dernede. Min adresse er hos mor. Det er alt, hvad du behøver. Forstår du det, far? Gud ser alt. Så vil han også se, at du vælger at tro på mig, fordi du holder af mig. Jehova er sandheden. Det er ikke nogen personlig følelse. Så vi kan bare ikke ses mere. Det er det, du vil? Nej, det er det, du vil, Sara. Det er helt og holdent dit valg. Jehova vil se, det er det valg, du har truffet. Du skal ikke gemme dig bag ved Jehova. Det her er dit valg. Sara, når du bor her sammen med din kæreste og sover med ham, så kan du ikke se din egen familie. Jamen, det ved du også godt, Sara. Du er nødt til at tage med nu og gå til de ældste og få det gjort godt igen. Kan du ikke se det? Det kan jeg ikke. Ikke længere. Så er det bare at sige farvel. Ja. Ja, det er det vel. Jamen så farvel. Farvel, Sara. Du skal ikke noget med? Nej tak, jeg er nok nødt til at tage afsted. Jeg har også et arbejde, der skal passes. August, han har jo lige den alder, hvor han er. Der er alting så tungt. Jeg skal ikke prøve at nå det hele. Ja. Farvel. Kommer du ikke op til mig? I dag er der 2 lokale vedvækkelser. Sara Dahl er ikke længere et af Jehovas vidner. Og bror Andreas Dahl er udnævnt til ældste. Kære far Jehova, vi takker dig, fordi din ånd har velsignet vores møde. I Jesu navn. Amen. Amen. Tak for det. Er det dig, far? Nej, det er mig. Det er okay. Jeg vil bare snakke lidt med jer. Bare sige, jeg savner jer.
Kom med mig. Nu. Hvis ikke du går nu, så henter jeg far. Bare snak med dig. Henter far. Elisabeth, du kan vel sige noget til mig, hva'? Vi kan vel snakke om det her? Det ved du godt, vi ikke kan. De havde jo ikke behøvet at udstå mig. Jeg gjorde ikke noget imod dem. Jeg gik ikke rundt og talte imod de ældste eller noget andet. Prøv bare at være i fred. Så kan du og August vel også snakke med mig. Det savner jeg jo. Jeg skulle da tænkt på noget før. August! August, kom nu frem. Jeg ved godt, at far har sagt til dig, at du ikke må snakke med mig. Men far ved jo heller ikke, at du spiller computer, vel? Måske ved jeg ikke, hvad der skilles for dig, Elisabeth. Jeg holder så meget af jer. Jeg havde håbet, at de ældste ikke ville udstøde mig. Jeg bliver nødt til at gå. Far siger, at du skal gå ondt på dig, ellers lærer du ingenting. Men det gør også ondt på mig. Det ved jeg godt. Jeg er så ked af det. August! Du skal angre. Du skal angre og komme tilbage. Ellers dør du i Harmageddon. Og det vil jeg ikke have. August? August? Det kommer ikke til at ske. De har løjet for os hele tiden. Der kommer ikke nogen dommedag. August? August! Tro mig. De har løjet. August! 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 Ja, far? Nå, der er du. Hej, Thea. Thea, det er mig. Hører du? Hvor har du været? Jeg har været rundt alle steder lidt efter dig. Jeg har pakket mine ting. Hvorfor? Jeg kan bare ikke blive her sammen med dig længere. Hvorfor ikke? Fordi det er for ulige. Alt det, jeg har mistet, der er sat dig ind i stedet for. Jeg holder virkelig meget af dig. Men det går ikke. Hvis du virkelig mærker efter, så ved du det også godt. Jeg vil ikke have, du går. Hvad er der sket? Jeg ved slet ikke, hvor jeg skal begynde. Der er også noget, jeg vil fortælle dig. Noget, jeg går og overvejer. Måske skulle du begynde. Du er i hvert fald mest ked af det. Og det første, så er jeg også udstødt nu.
tænkte det nok. Hvad var det, du ville fortælle mig? Ja, hej mor. Ja, hun er her. Vil du selv snakke med hende? Nå. Ja. Okay. Ja. Ja, jeg skal nok fortælle hende det. Hej, mor. Hvad er der sket? Din veninde Thea. Hendes far har ringet. Thea er blevet kørt ned. De prøvede at redde hende. Men hun døde under operationen. For han må nødvendigvis herske som konge, indtil Gud har lagt alle fjenderne under hans fødder. Den sidste fjende, der tilintetgøres, er døden. Thea havde en livlig og vindende personlighed. Men frem for alt, så var hun stærk. Så stærk, at hun på det yderste valgte at blive i troen på Jehova, frem for sin egen kødelige frelse. Thea afveg aldrig fra sin beslutning om ikke at modtage blod. Heller ikke selvom det er menneskeligt at tvivle i det afgørende øjeblik. Før sin død fik Thea menighedens fulde støtte i sit svære valg. Og vi ved aldrig fra hendes side. Så lad os glæde os over Thea. For hvad nytter det at redde sit liv her og nu, når man til gengæld mister det evige? Tak. Sæt dig lige her. Jeg kan ikke mere. Jeg kan ikke holde til at være udenfor længere. Det er for hårdt. Jeg vil angre. Og hvis du også gør det, så kan vi alle sammen være sammen igen. Jeg er ked af det, Jonas. Men det kan jeg ikke. Sara, jeg synes, det er meget egoistisk af dig at komme her. Forstår du slet ikke, hvor ondt det gør? På Elisabeth, August og mig. Elsker du mig? Hvordan kan du overhovedet spørge om sådan noget? Selvfølgelig gør jeg det. Elsker du Gud højere end mig? Ja. Hvorfor?
Fordi han har skabt mig. Han er min himmelske far. Han kan give mig evigt liv. Ved du hvad, far? Det synes jeg er meget egoistisk af dig. Du kunne jo komme tilbage. Du kunne angre og komme tilbage, så vi kunne blive en rigtig familie igen. Farvel, far. Gud Jehova, her er sidste gang, vi taler sammen. For jeg tror ikke på dig længere. Wanna close my eyes and go to sleep. Gonna rest these bones with wounds so deep. Lost but found, safe and sound. I'm still around. I still hear your voice and see your face. How I loved you once, but now I'm not afraid. On my own, but not alone. Hope lingers on. So can you call it love when it's covered in pain? Can you call it faith if it's shadowed by blame? I know I tried to get it right. Hope is still alive, yeah. I got a heart that bleeds, got a soul that aches, but I still believe in love someday. Lost but found, safe and sound, I'm still around. There will come a day when love will carry me on its wings and fly away. That's all I need someday. Call it love when it's covered in pain. Can you call it fate if it's shadowed by blame? I know I tried to get it right. Hope is still